Stakkels dyr. Jeg kan ikke se en skid. Vi ser. Vi ser. Tag den af, mor. Er den fin? Er den fin? Er den det? Er den fin? Ja, den var fin. Vi skal hen over hovedet. Men det er det. Vi skal rykke hen over hovedet. Ja, det er en 3 års, ikke? Jeg er sikker på, at vi kan få taget fat i Emil. Nej, han havde rystet den af hovedet. Ja. Det næsebånd, der sidder altså skævt. Det er bare alt for stort til ham. Der er alt for meget luft dernede under. Altså her? Jamen, den kan spændes længere ind. Jeg vil bare ikke spænde den mere, når det var, at han ikke havde haft det på. Men jeg er heller ikke indstillet på det overhovedet, og jeg kan se, at jeg kan heller ikke indstille så meget. Der er et hul mere. Sjælle!